Det her er velcro, som består af en masse små kroge. Og det sidder på for eksempel flapperne af vores nedspringsmåtter, men også en del andre steder på ODK's redskaber. Og det her, det er strækstof. Det sidder også en del steder, for eksempel på overfladen af vores springgrav. Og de her to ting, de kan altså ikke lide hinanden. Hvis det her velcro ligesom slider oven på strækstoffet, eller gnides på det, eller lignende, så trækker det faktisk trådene ud, og det bliver meget hurtigt slidt. Det skal man forsøge at undgå. Et sted, hvor man kan undgå det, det er i hermesallen, hvor vi stiller nedspringsmåtterne op ad siden. Der skal man have flapperne opad, i stedet for nedad mod springgraven, så man ikke får det her velcro til at slide op af det her strækstof. Det her var et godt råd fra Eurogym. God træning derude.